Jeg hedder Camilla Jung Westermann, og jeg studerer kandidat i data science på ITU. På kandidatuddannelsen i data science, der lærer vi om maskinlæringsmodeller og kunstig intelligens, og vi lærer også rigtig meget om algoritmer. Og derudover så lærer vi om, hvordan vi kan behandle data, så vi kan bruge det i de her maskinlæringsmodeller og algoritmer. I øjeblikket er jeg i gang med at skrive mit speciale i data science, og det handler om at lave Super Mario levels. Og den måde, vi gør det på, det er, at vi har en hel masse billeder af levels, som allerede er lavet i forvejen. Og det giver vi så til en maskinlæringsmodel, som kan lave et nyt level ud fra de billeder, den tidligere har set. I sidste ende så håber vi også på, at de her levels de er spilbare, og de giver mening. Sådan, så når Mario hopper ned i en pipe, så hopper han også ud i den anden ende. Herude på ITU, der arbejder vi rigtig meget i grupper, og jeg har haft rigtig, rigtig meget gavn af det. Især på data science, der er det en meget international uddannelse, så jeg arbejder tit i grupper med folk fra andre kulturer, som har andre tankegange og andre måder at se tingene på. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide studiemiljøet, fordi det er let at være social, og man kommer hurtigt hinanden ved. Derudover har jeg nydt meget gavn af de sociale aktiviteter og klubber, der er herude. Og blandt andet så er jeg med i Scrollbar. Og Scrollbar det er et sted, hvor man kan som studerende komme og hygge sig til fredagsbar og få en øl sammen med sine studiekammerater. Jeg synes, der er noget for enhver smag, og man får lov til at engagere sig for noget, man har interesse for.